Hvad er vi i juni? Ej, okay. Hej med jer, og velkommen til denne video. I dag der har jeg tænkt mig at lave en juni-favoritter, fordi vi er lige gået ind i juli. Så ja, jeg synes faktisk bare, at vi skal til at starte. Den første favorit, jeg har, det er te. Det er sådan noget kinesisk tempel-te. Jeg synes, det har været rimelig varmt her i juni, så har jeg været stadig drukket te, fordi det smager så godt. Den næste ting, jeg har, det er den her Nivea Eye Makeup Remover. Jeg har faktisk købt sådan nogle fra Matas. Var meget man til dem her. Men de var bare meget dyre, og så fandt jeg dem her op i posen. Og så tænkte jeg, at dem må jeg prøve. Og så prøvede jeg den, og så den bare mega god. Den næste ting her, det er min Morocco Oil. Den har jeg brugt over sådan en periode, og så har jeg holdt en pause med at bruge den, og så nu bruger jeg den igen. Den næste ting, jeg har, det er min Tommy Hilfiger skuldertaske eller andet. Jeg har brugt den sådan til idræt med at have sportstøj i og sådan noget, men jeg har ikke sådan brugt den som sådan en skuldertaske, sådan fint i byen og sådan noget. Fordi det synes jeg bare vil være lidt mærkeligt. Den næste ting, det er en øjenvippebukker. Den er faktisk ny, og den har jeg faktisk brugt rigtig meget. Den er faktisk mega god. Jeg aner faktisk ikke helt, hvor den er fra. Jeg fik den i sådan en goodie bag. Den næste ting, jeg har her, det er min Maybelline Color Dream, tror jeg det står. Og det er sådan en blyant her, sådan kommer på læberne. Jeg har faktisk to af dem her. En sådan i en brun, og så en i sådan en lyserød. Men så fik jeg altså tænkt sådan, dem kommer jeg aldrig nogensinde til at bruge. Og så her i juni, der har jeg brugt den her rigtig meget, fordi at det er sådan en brun en, og jeg synes med, at de brune, de passer til mig, i stedet for sådan de der røde farver og sådan noget. Den sidste ting, jeg har her, det er virkelig min favorit. Jeg elsker den. Det er første gang, jeg har smagt den, og det er de her Reese's Peanut Butter Cups. Og der er rigtig mange, som der ikke kan lide de her Reese's her, men jeg synes bare, de smager mega godt. Der er sådan 3 sådan en pakke her, og jeg spiste alle 3 på samme tid, altså sådan, ikke sådan i en mundfuld, men sådan på samme tid, ja. Se fra en positiv side, så er det flere til mig. Yes, det var alt for denne video. Jeg håber virkelig meget, at I kunne lide den. Jeg havde faktisk ikke så mange favoritter her i juni, så det var sådan lidt svært at finde dem, som jeg sådan har brugt meget, og der har været min favorit her i juni. I hvert fald, hvis I kunne lide denne video her, så vil I meget gerne smide et like, og hvis I vil se mere til mig, så må I selvfølgelig også meget gerne abonnere. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i min næste video. Hej hej!